Poul Nergård, du er en af de førende herhjemme, når det handler om udlejning af autocamper. Hvordan ser markedet ud for autocamper og udlejning i Danmark? Vi har haft en rigtig, rigtig god sæson i 2013. En af de bedste sæsoner, vi har haft. Så lad være med at tro, at det går tilbage i campingbranchen. Det går faktisk fremad, og der er mange, der interesserer sig for at komme ud og opleve den, de ting, man kan opleve med en autocamper. Men det ser rigtig godt ud, og folk de kører typisk nordpå, de kører sydpå, men nordpå det er nok det helt typiske. Men nu står vi foran en, det er jo ikke en tilfældig autocamper, det er jo en helt speciel vogn og indretning. Hvad er det specielt ved den? Jamen det specielle ved den der Jollyline, vi står ved siden af, det er en italiensk opbygget vogn, som har 6 sovepladser. Og 6 sovepladser er rigtig godt, når vi kører udlejning, og det er det fordi, at det er som regel store familier, der tager afsted. Der er 6 selepladser, der er 2 køjer hen i bagenden, og så har vi jo altså en sidegruppe, hvor man kan sidde 4 over for hinanden. Og det er også det, jeg vil anbefale, frem for at man sidder 2 klinet op af hinanden i det ene sæde. På den der måde så er der mulighed for at få 6 sædepladser. 6 sovepladser, det får man jo ved, at man har hævet sænkeseng i midten af vognen, som man bare trykker på en knap, så kommer den ned. Og på den måde der, så bliver der så 6 sovepladser, fordi sidegruppen for neden, den kan også omdannes til en soveplads. Og så har den jo alle de ting, som en autocamper har i dag med solmarkise, varme og toilet med kassettetømning udvendigt og alle de ting der. Og bad og så videre, stor vandtank og hvad man ellers har brug for. Ja, det har den jo også. Men når jeg nævner det, så ved jeg godt, det er helt naturligt for campister. Men dem vi har med at gøre, det er jo faktisk nogen, der aldrig har prøvet det før. De spørger, er der varme i den? Er der køleskab i den? Nej, der er også køleskab i den. Altså, det er jo helt naturligt for os, der har haft med camping at gøre så mange år, at der er de ting i den. Men det er der altså ikke for den almindelige campist, som, eller den almindelige person, som første gang skal ud og køre i det. Så man kan sige, at det er en speciel type kunder, der gerne vil ud og opleve Europa på egen hånd og selv bestemme farten og ligesom bo i et rullende hotelværelse? Det er allerhøjeste. Ja, jeg ved ikke, om det er en speciel type. Det er det måske nok, men... Men det er jo folk, der vil ud og have oplevelser. Det er jo ikke folk, der ligger fast på en plads. Det er i den grad oplevelserne, man vil ud og opleve. Kan man køre med almindelig kørekort? Det er ganske almindelig kørekort, ja. Ganske almindelig B-kørekort. Og hos os der er det jo så også således, at du kan køre overalt i Europa. Du kan tage din hund med. Det er også en af de ting, som mange spørger om. Må hunden komme med? Ja, det må den godt, fordi vi ved jo alle sammen, os der har en hund, at det der med, at den skal i pension, jamen det er jo ikke spor sjovt for hunden. Så den kan komme med. Når så man har kørt en ferie i sådan en autocamper, så er der jo mange, så er de jo faldet for den type ferie. Hvad så med at købe? Hvad kan du tilbyde der? Jamen det der sker, altså selvfølgelig kan vi tilbyde, at vi sælger fabriksnye autocamper. Det gør vi jo. Vi sælger både italienske og tyske autocamper som fabriksnye. Men de biler, der har kørt udlejning, som virkelig passer og plejer, fordi det gør en udlejningsbil. Den bliver passet og plejet i motoren. Den kører altid med varm motor. Og vi tjekker den hver eneste gang, den kommer hjem, og den bliver serviceret. De er jo så til salg efter en sæson. Og derfor har vi jo næsten altid rigtig mange næsten nye autocamper til salg. Det er ikke, det behøver ikke at være gamle brugte, der står herude, fordi dem, vi skal bruge til udlejning, det skal helst være så nye autocamper som overhovedet muligt. Så vi vil ofte have nogen, der er bare 1, 2, 3 år gamle. Mere end 3 år skal de helst ikke køre til udlejning. Så man kunne godt forestille sig, at man har været på ferie en autocamper og faldt for den, og så i løbet af efteråret besluttede man, at den skulle man faktisk eje, og så har man fået hugget toppen af prisen, kan man sige, fordi den har kørt som udlejning. Lige præcis. Det er lige præcis det, der sker. Men jeg skal også sige, at vi har jo mange andre indretninger end lige præcis den, vi står og taler om. Det her det er en rigtig god udlejningsbil, men vi har også den typiske 2-personers til udlejning. Vi har 4-personers, hvor man lægger 2 personer eller 2 familier ind i hver ende. Mm-hmm. Og der er mange andre typer, så der er 6 forskellige indretninger, man kan vælge mellem. Og vognene, som du udlejer her, de kører på danske plader, så du uden problemer kan holde ferie, hvor du vil, ja. I Danmark også. Alle biler kører på danske plader. Der er jo kommet nogle nye ordninger, således at vi kan faktisk udleje på samme
system, samme priser, som vi gjorde fra Tyskland for 3-4 år siden. Og så vi er jo ikke steget i pris, som vi har jo ikke de samme danske priser, som vi havde for flere år siden.